om kropsidealer. Der snakkes meget om kropsidealer og den perfekte krop nu om dagen. Men hvordan har kropsidealet ændret sig gennem tiden? Og hvorfor er der sket en udvikling i dette? Hvordan påvirker kropsidealet de unge identitet og personlighed? Og bliver der gjort noget ved det? Okay, har I kvindelige kropsideal? Ja. Ja. Okay, hvad er det så? Hun skal have store former. Hun skal ikke være for tynd. Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes, at alle piger er smukke. Det tror jeg egentlig ikke, jeg har nogen mening om som sådan. Jeg tror egentlig, at man skal have det sådan, som man nu har det godt med sig selv og sin krop. Hvordan tror I nutidens kropsideal for piger ser ud? Tynd store form. En smave skal være flad, men det skal en røv ikke. Jeg tænker, at de skal være sådan meget, meget, meget tynde. Altså, jeg tror, at der er nogen, der godt kan foretrække slanke piger, men der er også nogen, som foretrækker nær så slanke piger, så jeg tror, det er lidt forskelligt. Okay. Er man et bedre menneske, hvis man har en rigtig kropsform? Nej, det er det indre, der tæller. Det er man da bestemt ikke. Det har da intet med kropsformen at gøre. Okay.